En halv million danskere har en psykisk sygdom. De har hver især et ønske. Jeg har gennem 28 år været diagnostiseret epileptiker. Folk omkring mig kunne forholde sig til det og vidste, hvordan de skulle hjælpe, hvis jeg fik et anfald. Lægerne har nu konstateret, at jeg ikke er epileptiker, men at mine anfald er psykisk betinget, og de kan ikke medicineres. Da jeg var barn, mente folk, at jeg var en møgeunge. Jeg brugte ofte skoledagen på at sidde på en stol og vente på mine forældre som straf for min opførsel. Jeg var fastlåst i en rolle, og selvom jeg forsøgte at træde ud af den, varede den hele min skoletid. Det er vigtigt for mig at skabe min egen virkelighed, min egen mening med livet. Men det er svært, når man har en psykisk lidelse. Nogle mennesker bliver ovenikøbet bange for en, når man siger, at man fejler noget psykisk. Og der er åbenhed en stor hjælp. Jeg oplever, at dem omkring mig har sværere ved at forholde sig til det, og er lidt bange for, hvad det betyder. Men jeg er stadig den samme. Hvis jeg skulle få et anfald, er det den samme hjælp, jeg har brug for, som før. Men samtidig har jeg også brug for at være åben omkring min sygdom, så de eventuelt kan hjælpe mig med ikke at komme psykisk derud, hvor jeg får anfald. Så mit håb er, at alle omkring mig vil være åbne og bare snakke med mig om det. Kærlig hilsen, Lianne. Jeg fik diagnosen ADHD, da jeg var 16 år gammel. Jeg kan være virkelig fokuseret, bare ikke så lang tid ad gangen, og jeg er lynhurtig til at løse opgaver. Jeg er glad for ADHD, der er en stor del af mig, og jeg håber omverdenen i dag vil finde samme glæde. Med venlig hilsen, Patricia. Bliv en af os på hjemmesiden enafos.dk eller på Facebook.